Hej og velkommen her til Eo Marima, hvor jeg har valgt at optage en lille video til jer. Mit navn er Marie Nitske, og jeg har startet den her netværksgruppe af super single mødre og fædre. Min baggrund for det er, at jeg selv er super single mor og har været alene med 2 piger i de sidste 8 år. Jeg har oprindeligt en uddannelse som sygeplejerske, og har inden for de sidste par år taget en uddannelse som coach. Og det er alle de gode erfaringer, jeg har med det, som jeg godt kunne tænke mig at dele med jer. Det med at være aleneforældre er indimellem en udfordring, som man skal have prøvet for at vide, hvad det handler om. Og det man får ud af at være i en netværksgruppe, det er, at man er sammen med andre, som har prøvet præcis det samme. Det, som jeg godt kunne tænke mig at få ud af den her gruppe, det er, der er rigtig mange mennesker, som går og lever sådan lidt et mellemtilfreds liv, og som egentlig synes, at det er super hårdt at være eneforældre. Og pludselig så har man levet livet med sine børn, og de er voksne og flytter hjemmefra, og så finder man ud af, at man har brugt tiden på at vente på, at man fandt en partner, eller vente på, at man vandt i lotto, for at tingene kunne blive okay igen. Og så har man glemt at være nærværende, og man har glemt at leve i nuet, og man har egentlig stresset rundt og prøvet at få det til at fungere som alene voksen. Og pludselig er det for sent at gøre det om igen. Det, som jeg godt kunne tænke mig, den her netværksgruppe, det er at fokusere lidt på, hvad det er, man egentlig har, og alle de ting, man kan, og alle de muligheder, man har som eneforældre, i modsætning til at synes, at man mangler noget hele tiden. Jeg tror selv, jeg har været op imod fornemmelsen af, at når man er alene forældre, så er man ikke en rigtig familie. Men der var en dag, mine piger de sagde til mig, at vi er da en rigtig familie. Vores familie er en rigtig familie. Og så tænker jeg, jamen, det vigtigste er jo, at børnene har den følelse. Så mangler det bare, at jeg har den også. Og det har jeg arbejdet med, og har fået en masse gode input via min coachuddannelse, og det er de ting, jeg godt kunne tænke mig at dele med jer. Fordi jeg synes, det er vigtigt, at man lever i nuet og er nærværende sammen med sine børn, og har noget overskud og noget balance, og lade være med at leve i modstand på alt, hvad der sker, men nyder det at være aleneforældre. Min erfaring er, at der er rigtig mange, som går altså lidt mellemtilfredse og synes, at de har alt for mange begrænsninger og får ikke så meget ud af deres liv, og føler sig især begrænset af at være aleneforældre. Og de fleste begrænsninger, min erfaring er, at de fleste begrænsninger, dem har man inde i hovedet, så det jeg godt kunne tænke mig, det er, at man får lidt fokus på alle de muligheder, man har. Og for at man kan få det, så skal man ind og finde ud af, hvad er det for et liv, man vil leve som enlig forælder. Så hvordan vil man se tilbage på sin tid som den periode, hvor man var alene med sine børn? Hvordan vil man have sådan en fornemmelse af, at man har været mellemtilfreds, eller vil man tænke, det var bare super? Det jeg godt kunne tænke mig med den her gruppe, er, at man udveksler nogle erfaringer og får nogle redskaber og noget energi på det at være aleneforældre, så man får et godt liv som en rigtig familie, som super single mor eller far. En super single mor, eller far, det er en forælder, som bare er et almindeligt menneske. Der er ikke noget superman over det. Men man har det super godt med at være aleneforældre. Man har noget overskud. Man kan også godt råbe en gang imellem, men det har man okay med så. Og man nyder sit liv sammen med sine børn. Det er ikke bare sådan et projekt, der skal overstås, indtil det bliver torsdag, og børnene skal afleveres igen. Men at man bruger de muligheder, man har, og har fornemmelsen af, at man ikke går glip af noget, men at man er rigtig levende og nærværende, og ikke alt for stresset, og har et godt liv sammen med sine børn. Ifølge Danmarks Statistik, så er familier med kun en voksen, det er ikke en kernefamilie. Og jeg tænker, jeg kender en masse familier med 2 voksne, som der overhovedet ikke er spor kernefamilie.
det handler jo om, at man... der er jo selvfølgelig nogle udfordringer, fordi at man som enlig forældre har nogle flere opgaver. Betegnelsen af at være en kernefamilie, det handler jo om, hvad det er, man giver sine børn, og hvad det er, man selv får ud af sit liv, mens man lever sammen med sine børn. Og der synes jeg, der kan man jo sagtens være en kernefamilie med kun én voksen. Jeg kunne godt tænke mig, at I sendte idéer ind til min mail. Send idéer til, hvad er det for nogle problemstillinger, og hvad er det for nogle ting, som I synes kunne være relevante, at vi tog op i den her gruppe. Udover den her netværksgruppe, så har jeg planer om at holde noget kursus. Og det kursus, det kommer til at være det bliver lidt en klub, en netværksklub for supersingle mødre og fædre. Og det foregår på den måde, at man mødes over en gang om måneden, over 5 måneder, og så bliver der forskellige input og forskellige redskaber, og så sidder man sammen med andre ligestillede, der sidder i de samme problemstillinger. Og så kan man, ud over de temaaftener, der er 5 forskellige temaer, så kan man bruge hinanden indimellem og netværke og finde ud af, hvor er det hen, jeg lige trænger til en justering på mit liv, for at have fornemmelsen af, at det er et godt liv. Og for at komme ud af den der utilfredshed, eller den der fornemmelse af, at man mangler noget, så går man ind og kigger på forskellige områder og arbejder med. Så man arbejder hver især med sine egne mål, men så har man netværksgruppen og får noget inspiration på de temaaftener, der er. Så vil jeg gerne sige tak, fordi I har brugt jeres tid på at se den her video. Og så skynder jeg ud og nyde jeres sommer sammen med jeres børn, og så ses vi til efteråret.